Vi har et spørgsmål fra Kids Target, der spørger, hvad synes du om reklamer i tv? Altså selve det med reklamer i tv, altså de bliver jo nødt til at have det for at overleve. Jeg synes, det er lidt tamt, at de prøver reklamer på betalingskanaler. Altså der er så mange i nogle af dem. Hvis du ser sådan, sådan nogle af de der typiske kanaler, som Discovery, der kan der virkelig være mange reklamer i et show, og det er virkelig frustrerende, at der er så mange reklamer, og de hele tiden afbryder hver 5. minut nærmest, bare for at komme med reklamer. Sådan et show, det er sådan den der med den serie, der hedder 24 timer. Hvad var det nu, den varede på TV2 dengang? Var det ikke kun 35 minutter op på den anden kanal, den udkom på, jeg kan ikke huske, den hedder for en, men der var den rent faktisk en time, fordi der var så mange reklamer. Det er rimelig fucked up. Det værste er, at jeg ved ikke så meget imod, hvis der er forskellige reklamer, men det er virkelig irriterende det der med, når det er de samme reklamer, hver eneste reklamepause, og der er ikke blevet nogen ændring i det. Også bare det, at reklamerne der i dag er bare kedelige, de fleste. Der er mange af dem, der er ukreative. Jeg synes, det er bare altid med, at reklamerne er faldet ned i kvalitet. De handler altid om det samme. Eller bruger de samme virkemidler. De samme principper og sådan noget der. Så det er meget sjældent, du ser en unik reklame nu. Og hvis der endelig kommer en unik reklame, så bruger de det til døden. Ligesom med Lise-reklamerne. De var rigtig sjove, dengang de udkom. Men nu er de bare sådan... Ja, det har vi set. Kan vi ikke komme med noget nyt? Så, ja. Yeah. TV-reklamer, fint nok. Det skal jo tjene nogle penge, men... Det kan virkelig ødelægge ens lyst til at se noget på tv, når du hele tiden skal se reklamer hver 15. minut. Så, ja. Yeah. Håber du svarer på det spørgsmål. Link i kommentaren på mit første spørgsmål, så skal vi på YouTube. Det kan vi, du svarer.